Og den allerførste ting, vi skal kigge på, det er, at igennem tiderne, der ved alle jo, at en af de største problemer for kvinder, og du siger så også børn, Skov, det er at få nok bobler i boblebadet. Ja. Faktisk er det sådan, at det tit er en skam at kalde det boblebad, og jeg har lagt mærke til, at mange brosyrer, de begynder bare at kalde det karbad. og det er jo det vi gør noget ved, det er, at jeg har taget en gadget med her, som ikke koster mere end 129 kroner med fragt. Og det er med den, det er, hvis du lige holder den her. Ja, jeg holder den. Altså, det vi har her, det er en stor lyserød container. Ja, og så presser vi. Skal det være IKEA shampoo? Det er næsten lige godt, men det er det eneste, du kan få til 30 kroner literen. Sådan der. Og det må godt, man skal ikke spare på det. Nej, der skal noget i. Nu er der kommet noget i den der. Ja, det ligner mere i, hvad jeg gør. Tror du, der skal mere i? Ja, det er dit radiostudie. Ja, men altså, endelig. I med noget. Det er fordi, du har set det der sommer i Sunny Beach, så nu er du også skumkaffe. Og den putter man ned i sådan en lille beholder på omkring 20 cm. Og læg mærke til farven. Den er dejlig fin lyserød. Ja. Lyserød, ja. Jeg skal lige sige, der står en... så skal man putte lidt vand i, og det tager vi så ned fra vores spand her, og sådan der. Ja. Og hvor meget vand skal der i, som cirka? Der skal cirka størrelsesforholdet som fondsaftevand, altså 1-10, altså hvor den ene, det er shampoo. Og så er det så meningen, at man hænger den her på væggen, ikke? Ja. Og så skyder den simpelthen bobler ud, eller hvad? Og så sætter man den her på væggen. Og så begynder det ellers bare... Delen dut med. Det vælter ud med... Vi lige skal... Og det må ikke give mig ret i, der kommer altså meget skum ud af den. Ja, det gør det altså. Ja, det vælter ud med sæbe. Lige nu her i studiet. Og damerne, kan I se? Og nu er kameramanden en kvinde i dag. Ser det ikke lækkert ud? Får du lyst til at hoppe i? På den måde, som boblerne, de vælter ud. Og der er ikke så ryger kameraet til side. Minder mig om et klip, jeg har set på RedTube en gang. Med bobler? Ja. Og du siger, at du er dig, der sagde, at jeg skulle putte... Og i princippet kan den jo så blive ved, ikke? Nu må vi hellere stoppe den, fordi nu har vi fyldt en 15 liter spand op med skum. Ja. Der bliver bare ved med at komme skum ud. Det er helt vildt godt. Og du kan lave sjove ting. Du kan lave ske. Og, Tom, kan du ikke finde noget techno? Så laver vi lige Sunny Beach over. Det er orden. Har du det, Tom? Ja. Får du øjeblik. Har jeg lyst til at finde noget techno? Imens du laver... så du holder lige den her. Fordi så har jeg lige en øjeblik. Sådan. Ja. Så. Det, der sker lige nu, det er, at Jacob og jeg, vi er ved at skumme hinanden ind. Ja. Og... Altså, jeg ved ikke, om det er techno, men der er i hvert fald sådan lidt... Sådan. Det er altid hyggeligt, at man puster skummet. Ja, men det er fantastisk. Hvordan har det ligget? Er det dejligt? Hvad sker der nu? Nu siger jeg, at jeg vil have mere skum. Jeg vil have mere skum. Jeg vil mere sæbe. Og jeg siger, jeg vil have mere skum. Og vi siger alle sammen, vi vil have mere skum. Okay, så kommer der mere skum. Til lytter skal man fortælle, der er virkelig meget skum i det studie nu. Jeg synes også, Tom kan lige have lidt tot. Jamen, jeg vil godt lige have lidt... Tom også skum. Det skal han da. Vi har jo skum nok. Det er totalt, man sige. Hvem skal have lov til at vinde skummet så? Fordi du plejer som regel gerne vil dele ud af noget af det. Skal vi ikke sende noget skum til nogen? Jo. Er der nogen, vi skal sende skum til? Ved du hvad, det jeg synes, det er, at vi skal finde en eller anden... Som synes jeg fortjener det her, det er den der kan lave, vi nu var et digt sidste gang, det der kan finde de sjove sorte rimer på skum og sætte ind på en sms. Ja, det er fint. 1231. Jeg er radioshowet, nu må I finde på noget. Men det kunne godt være, at vi skulle sende den til Lene Espersen. Det kan godt være, hun har brug for. Men jeg tænker mig også på, eller Lars Løkke oven på talen. Det er altså hævet. Det er sjov. Så tager Skovmand et kubikmeter skum op og putter det direkte i noget mig. Sådan der. Nu skal vi over til det. Altså, jeg ved ikke helt, hvor gadget-computerspilsagtigt vi er lige nu, men der er god stemning. Der dufter virkelig af IKEA's. Er det lavendel? Det er lavendel, tror jeg.